Star Wars Unge Jedi'er på eventyr. Mød de unge Jedi'er. Lisses væsen på vildveje. Hej Nash. Hej RJ. Hvad laver I? Hej Liz. Jeg tjekker lige op på Crimson Firehawk, før RJ og jeg skal ud med vores seneste nuttede leverance. Nuttede leverance? Åh, du ved så meget om væsener. Jeg er sikker på, at du vil elske det her. En tukakilling. Åh, hun er bedårende. Jeg flyver hende til dyrereservatet uden for byen. Helt perfekt. Der er masser af andre væsener, hun kan lege med der. Og tukakillinger er meget nysgerrige. De elsker at gå på opdagelse. Hun skal nok få det godt der. Ikke os, lille tukker. Hvor blev hun af? Jeg finder hende. Så kan I ordne skibet imens. Du er den bedste. Tak, Liz. En, to, tre, fire. Hvad var det? Hej, Kai. Jeg leder efter en bortløbende tukkekilling. Har du set den? En tukke hvad? Killing. Lille, små lodne poter. Der var noget, der løb mellem benene på mig. Den løb vist den vej. Tak, vi ses. Hej. Hvor blev den tukke af? Kom, lille Missa. Aha! Undskyld mig. Beklager. Undskyld. Velbekomme. Undskyld, Nubs. Hun slap væk. Nå, der er du jo. Du vil bare lege, ikke os? Nå, vi skal afsted. Du skal nok få det rigtig sjovt i dit nye hjem. Der er masser af ting at udforske. Tak, Liz. Jeg er glad for, at du fandt hende. En Jedi vil altid gerne hjælpe. Lige et sidste nus, inden du skal afsted.